Hej og velkommen til ingeniøruddannelserne på Aarhus Universitet. Jeg hedder Pernille, og jeg læser computerteknologi. Jeg hedder Kim, jeg læser elektronik. Her på Katrinebjerg, som det hedder her, hvor vi læser, har vi 6 forskellige ingeniøruddannelser. Blandt andet computerteknologi, elektroteknologi, softwareteknologi og elektronik, elektrisk energiteknologi og sundhedsteknologi. Her står vi foran et af vores klasselokaler, og her på ingeniøruddannelserne, der har man typisk klasseundervisning, lidt ligesom man ser det i gymnasiet. Ja, og så har man et fast hold, som man følger gennem hele uddannelsen, hvor man typisk har noget gruppearbejde og noget projektarbejde. Når man ikke har undervisning, så kan man sidde sammen med sin studiegruppe og enten lave afleveringer, gruppearbejde eller projekter. Og det har universitetet indrettet forskellige studieområder til, som man kan bruge sammen med sin gruppe. Blandt andet i den her bygning, hvor de har lavet sådan nogle gruppebord, som man kan sidde ved. På ingeniøruddannelserne har man det, vi kalder laboratorieundervisning, også kaldet lab, hvor man får lov til at lege praktisk med nogle af de her teoretiske ting, man arbejder med i timerne. Ja, og det kunne være i sammenhæng med øvelser til kurserne eller semesterprojekterne, hvor man sidder og bygger kredsløb. Her har vi Orbit Lab. Her er fokus på iværksætteri og innovation. Og hvis man har en god idé i forhold til studie, eller bare vil have noget frem, så kan man få hjælp her. Derudover så har de nogle events nogle gange om året, der hedder Orbis, hvor man enten kan deltage og pitch sin egen idé, eller man kan bare komme og høre nogle af de andre fantastiske idéer, der bliver udviklet her på stedet, og så kan man så vinde de her Orbis. Her har vi den kantine, som vi ofte bruger heroppe på Katrinebjerg, hvor der bliver solgt kaffe og men hvis man har glemt morgenmaden derhjemme, kan man få sådan noget til også frokost. Men ja, typisk kaffe, det drikker vi rigtig meget af. Her på universitetet, der har vi også en fredagsbar, der hedder Katrines Kælder. Nu er klokken godt nok 10:30 på en torsdag, så der er ikke så mange mennesker lige nu. Men om fredagen, der plejer der altså at være rigtig gang i den. Tak for i dag. Det var slutningen på vores rundvisning, og jeg håber, I fik et indblik på, hvor vi studerer. Håber, vi ses.